Større fisk end den anden dag. Ja, den hedder med stor, den Svend han fanget. Ja, tigeren, den er også pæn. Det er den i hvert fald. Det var den, jeg fik. Okay. Og igen på gummidyr. Ja, ja. Yes. Må ikke se det gummidyr den her gang, fordi jo. At... Altså det her, det var en, der lå over i græsset over ved bænken derovre. Ja, altså et tabt gummidyr, men det er lige meget der. Ja. Nærmest helt hvid. Ja. Ja, ja. Og så tror jeg, det var den der, jeg fangede på. Det er også gummidyr. Også i dag? Ja. Men den er også hvid? Ja. Okay. Så, yes. Så hvid gummidyr. Ja, ja. Ja. Godt. Og en fisk på over 2 kilo. Ja. 2,5 i hvert fald, ja. Vil jeg skyde, hvis jeg kan gøre det. Jeg har altså hældt den der op, fordi den er død, den i vandet. Nå, ja, ja. Der går et par enkelt til, jo. Yeah. Den får jeg lige fjernet. Jeg går lige hen og henter kætser. Ja. En tiger, regnbue og stor regnbue på gummi. Ja, ja. Yes. Det er godt nok store, nogle af dem, du har i søen. Ja, det. Jamen en gang imellem, jeg ser de større ud. Ja. Men ikke sådan generelt, fordi at, så er der ikke stykker nok til. Nej. Yes. Og flot vejr der også, ja. Ja.